inderne, de havde jo så den opfattelse, at det var meget, meget svært at skifte kaste. Så man kunne godt, men det mest sandsynlige, det var, at det var babyer, der sådan voksede op, at de sådan kunne, i stedet for at bare glide ind i forældrenes kaste, så kunne de sådan arbejde sig i nogle nye retninger, og på den måde så kunne man skifte kaste. Så inderne havde sådan en opfattelse, at når mennesker døde, så i selv samme øjeblik man døde, så åbnede sig muligheden for, at der kunne opstå et nyt menneske. Og det her nye menneske overtog så i virkeligheden den dødes sjæl, men kunne så komme op til en anden kaste end forældrenes. Jesus, han synes, det var reaktionært, det der med, at det kun var sådan, når man døde og skulle genfødes eller sådan noget. Ikke? Så han mente, at altså, de her bevidstheder her, dem kunne man jo lære i løbet af kort tid. Det kunne da ikke tage mere end måske sådan en måneds tid eller 3-4 måneder, så kunne man da sagtens lære de her bevidstheder at kende. Så det var det, Jesus han satsede på. Ikke? Og det der så var Jesus tankegang, det var, at jamen, hvis man kunne de her bevidstheder her, i virkeligheden alle sammen, så kunne man skabe Guds rige på jorden. Altså, og det var altså den her forestilling, som jøderne også havde, det nemlig, at jamen, Gud er ikke noget, der er efter døden eller oppe i himlen eller sådan. Gud han er en levende kraft her og nu. Og i stedet for at Romerriget skal smadre alt og alting, så skal vi have Guds rige, kærlighedens rige her på jorden.